Hej, velkommen til min YouTube-kanal. Vi skal gå Magnus for Vores Mail og TG. Vi er endelig tilbage med Magnus for Vores efter, ja, jeg ved ikke hvor lang tid fravær. Jamen, det kan jeg lige tjekke. Jeg har ikke haft lyst til at uploade. Og de dame med Magnus for Vores og VL Awards, der havde der ikke kommet VL Awards for sidste uge. Jeg pakkede ikke det helt vildt. Det er 11 dage siden jeg uploadede sidst, så det er godt med en ny video nu. Jeg fik kæmpet mig op i 4 liv på ATG'en, eller ATG'en på Trækhavnen i går, og jeg jokede for 4 liv på Mindehavnen og ATG'en. Eller ikke på ATG'en, for der havde jeg ikke kampen om 4 liv, det havde jeg på Mindehavnen her. Så nu er jeg helt hernede igen. Nej, undskyld, det var mig, der kludrede rundt. Jeg jokede 4 liv på på ATG'en, og det kan jeg se lige om lidt. Nå, 5 liv i vores i de bedste pakker, men jeg lige åbnede på min tredje havn, der fik jeg 90 kortoir. Og 7 fik jeg udledet inform, så jeg her skal jeg bruge fodet til hvis jeg mangler jeg mangler et squat. Så ja, hvis min stemme er lidt mærkelig, så er jeg lidt snot og sådan noget, så ja, please noget godt. Ingen bort. Og hvis jeg ikke får noget godt, så er jeg nødt til at bruge nogle af mine højværdespillere. 2 fintuelle, det er alt for lavt. Jeg tænker at lave nogle upgrade, jeg kan ikke snakke heller, upgrade packs, playpacks for de her spillere jeg får her. Der er bort, er det overout? Er det Verratti? Nej, så er det Bastoni, mand. 83, ingen dubletter, fint. Fedt nok. Nå. Og SPC'en, det jeg lavede off-game. Og så har jeg ikke engang bort. Så. Og så hvis jeg kan lave den, så kommer det selvfølgelig op på video. Nå. Men så er det lækkert. Jeg tror, jeg er nødt til at bruge nogle af mine gode spillere også. Nå. Så har vi endnu en 15K. På et board minimum. Tyskland. CB. Okay, cykel 5. Hold til 84. Det er da ikke så godt. Jeg bruger ikke nogen af mine aftenspillere, det gør jeg ikke. Sådan som Pogba kukker du ind. Simpelthen han starter, så det er ikke sikkert, at han når ind. For jeg står, der er walkout. Lige så højt, Kane. Okay, stødningsgift, det tager 86 stødning, selvom vi skal bruge 87. Og op efter, ja. Men det er det, duplicate. Han må hen tilbage på BVM, fordi jeg kan ikke lave specielt lige nu. Nå. Sidste stille guldpar, kom så. Endnu en vokker, kom nu. Ej, ingen om bort. Okay. Så jeg synes jeg. Og det er fordi, jeg kører med en sølv angriber lige nu, for jeg var nødt til at indsende også min 88 i de 86 i de 86 mod squad. Og by the way, jeg fik faktisk en hero i min PO pack. Godt nok normalt, og godt nok close i min PO pack på Tidehavnen, men det har jeg aldrig prøvet før. Nå. Der skal man bare tælle ud, men det kan vi ikke tage sig lige nu. Så vi mangler et squat. Super squat her. Status er den, at vi har en 84 og en 85, så det er ikke det godt. Det er så godt øl. Og vi kan godt undvære sådan en som han hedder Phil Jones. Nå. Så vi har kun det her foder her, og det spiller jeg bruger. Jeg overvejer selv sager. Jeg står det dilemma nu, at jeg er nødt til at sælge Saka. Fordi jeg kan ikke spille kval uden angriber, så jeg er nødt til at færdiggøre ved Charlton, men det må jeg lige sætte ud med. Så måske sælger Saka, bruger nogle kostene på nogle walkouts, og så det er tilbage, hvor jeg køber en højere kant for. Nu laver jeg nogle upgrade packs. Åbner dem. Og så, eller play packs. Og så går jeg over og åbner på main. Så må jeg sidde og rode med det her bag. Så hvis jeg kan lave den. Jeg har så spillet, ryger jeg ikke. Jeg kan ikke afvise at der er nogle andre, der ryger. Vel, må vi se.
Nu laver vi nogle plafix her. Så må vi se. Dejligt at opleve igen. Vi åbner bare her. Med det samme. Please. Okay, 87 for Binho. Det er lækkert. Lækkert, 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 lækkert. Jeg har næsten lige været forkølet, og nu er jeg forkølet igen. Det er ikke så godt. Jeg skal spille kval med tredje kamp, det bliver et helvede, for jeg er ikke kvalet nu. Men jeg overhovedet ikke at spille kval i går eller tirsdag, som jeg plejer. Så nu må vi se. Vi fik 87 for Binho. Jeg håber bare, at jeg kan få noget lækkert. Så jeg synes, det var fint, men problemet var, at han var 86, så ja. Det kan godt bruges. Please, nu hold igen. Kom så. Hold igen. Hold igen. 82, det er lort. Men, jeg ved ikke, hvor mange jeg laver dem her, men det kan også være, at jeg laver nogle off-cam. Forresten, så. Hvad skal det være, at jeg lave Bautelli? Så han skifter, ham har lavet på trækhavnen. Jeg laver ham også her, efter VM, men her er det så vigtigt at få lavet... Helt er vigtigt at få lavet... Vi starter først. Det ville være ærgerligt, hvis jeg ikke lavede ham færdig, fordi... Jeg har et squat. Jeg skulle måske have lavet det 7-4 squat først. Så, nå, vi kører. Endnu et clapback. Jeg burde bare lave dem alle sammen, og så åbne dem på samme tid, men nu åbner jeg bare en af gangen her. Ja, det er lort. Nå. Jeg tænker, at vi åbner lige den sidste på video. Ellers er jeg nødt til at spille kval med det, jeg har. Og så må jeg skifte Ashley Young indstede ham, det er sødlandet. Ashley Young venstre kan også spille lidt angriber. Altså, det kan jeg godt i en game, for han er god. Det gjorde jeg i Silver Cup. Han var faktisk fint nok. En ting at gøre det i Silver Cup, en ting at gøre det i kval. Men jeg har det. Altså jeg kan selv sige her, få koldelsene. Få nu koster på nogle 87'er. 87'er de er jo dyre. Og så... Det er heldigt, at jeg fik en 87'er her, men det er ikke nok, vel? Please noget højt, kom så. 82 igen, det er ikke godt nok. Det tænkte jeg, det var det. Men om man selv sakker, og så laver du for det, det ved jeg ikke, om man gør. Nu har vi 2, 87, 84 og 85. De andre, de er mange af de spillere, vi har. Hvor er det, de er jo en fodbold. Så de, den kan vi igen sende med. Par på vejret. Det kan vi have lavet, vel? Sådan der. Så nu går vi over og åbner på Asogen. Og så må jeg lave nogle flere playpack. Jeg tror også, jeg laver nogle playpack fra det, jeg fik på Trækhavnen, og det jeg fik på resten jeg kan lave på Mændighavnen her. Jeg kan godt nok lave et par stykker mere. Jeg skal nok lave en video med, når jeg kan lave et Charleston, hvis Charleston er færdig. Men jeg skal lave, hvis Charleston er inde et kval her. Jeg tænker at spille et kval på de andre kampe, tror jeg. Jeg tænker, at det kommer ved Løbords ud i den her uge her. Hvis jeg selvfølgelig kvaler, det er jo selvfølgelig sikkert nu. Jeg kunne i hvert fald kvalder på min accounts. Nu skal vi... jeg kunne også have taget account af coins på min account, men det gider ikke. Jeg tager altid ansvaret på det, ikke? Og så i morgen kommer der vejen til finalen. Champions League kort. Jeg burde vente til morgen med at åbne, men det har simpelthen ikke tid til at vente på, vel? Samme på hacks. Samme på... Som på main, og se, som sagt, jeg var en kamp fra at vinde og komme i fjerde liv, og så tabte jeg så de to kamp, så tabte jeg kampen om fjerde liv, og så tabte jeg to træk efter det, efter jeg havde spillet kampen om oprykning. Så ja, nå, ikke nogen borgerlig den her. Så ja. Nå, vi kører. Endnu 15 go. Paul Bort. Holland. De Jong, okay? Han ville have haft, rigtig gerne haft ham i indhavnen.
men den form her, det er også fint. Og en 84. Nå. Så regner vi garanteret, hvor godt det er stedet for. På bordet. Rundgøren. Nej. Sådan en 90 kultur, som jeg fik med sig i havnen. Ham jeg rigtig gerne haft på min havnen. To dubletter. Det kan jeg ikke se mig lige nu. Ligegyldigt. Sidste 15K. Ikke en gang abort. Men jeg selv nok sager, hvis jeg ikke får noget af de andre playpæk. Jeg fik 87. Hvor er det? Fik 87, hvor er det? Råd 3 i playpæk, det er jo fint nok. Jeg ved ikke, hvor mange jeg kan lave mere. Nå, min sidste gang her. Sidste sjældent guldpakke. Bort. Italien. Okay, bare lidt om. Det var alt det for den her video. Jeg tænker, at når jeg laver vi sådan, så laver jeg en video med det. Men ja. Jeg vil sige tak for, at I så med. Husk at like og subscribe. Endelig tilbage med Rivals Rolls. Og med FIFA på kanalen her. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.